Hej og velkommen. I dag vil jeg vise, hvordan man downloader free YouTube to MP3 converter. Gå ind på Google og skriver så tager du den øverste, nej, den anden øverste, og så tager den her. Så åbner du. Nej, det er det nu. Det der, det er ikke rigtigt. Det er den her. Det er lidt svært at huske, hvad for en det er, men jeg tror, det er den her. Ja, det er den. Download now. Og så kan I kan altid opdatere den til den nyeste version, hvis I skriver det, når I er ved at downloade. Vi kan lige gå ind på YouTube, så YouTube. Åben. Så I kan kun vælge engelsk, men den der jeg var inde på før, den er vist dansk, men så skal du installere alt muligt forvejen. Det gider jeg ikke til. Hold op, den er ikke. Jeg sætter den lige på pause, mens den downloader. Hej igen. Nu vil jeg, hvis den gad computeren og vise jer, hvordan man sætter den der fil ind. Hold fast, den ligger. I kopierer det her herop. Sådan der. Og sker der for den. Så I kopierer det derop og sætter det ind. Paste. Så vil du se den her. Og den skriver selv, hvad sangen hedder og sådan noget, så kan du tjekke det. Og den er klar til at downloade. Ready for download. Så trykker jeg bare download, og den loader heroppe. Ja, det var sådan set det for den her gang, og tak fordi I gad at se med. I må jo meget gerne subscribe, men ja. Tak fordi I så med. Hej.